Jeg hedder Stephanie, og jeg rejste til Ungarn for at forlade mine tænder. Jeg havde først besøgt en klinik, hvor jeg fik et tilbud, men følte ikke rigtigt, at jeg var tilfreds med det. Så jeg undersøgte, hvad ellers muligheder der var hernede, imens jeg var her. Og fik så et fantastisk tilbud fra Helmetic-klinikken i stedet for. Og det har taget super godt imod mig, og det har været fantastisk at være her faktisk og få åbnet tænder. Det er utroligt, at man kan sige det. Det har det. Behandlingerne hernede har gået smertefrit. Lægerne er super professionelle. Er på forberedt super professionelt. Hotellet, et af tandhotellerne, jeg bor på, er super godt. Det er rigtig lækkert hernede.